Kanal Roskilde er taget til Lejre, hvor der er opført en kunst- og nyttehave, som hedder Solværket. Det er en forening, der står bag stedet her, og den er åben for publikum hele døgnet rundt. Og for eksempel så kan man sætte sig på champignon, der er lavet af keramik, og der er en hel skulptur, nærmest et bed af solsikker, og her kan man nærmest gemme sig og lege Alice i Eventyrland. Henrik, hvordan får man som billedkunstner og grafiker ideen til Solværket? Ja, det fik jeg faktisk i sidste år på min sommerferie, hvor jeg havde sådan lyst til at prøve at blande det med at lave kunst, og så min også interesse for nyttehave, om jeg ikke kunne blande de to ting sammen. Og så sad jeg og tegnede sådan en have, og kaldte den for Solværket. Og så arbejdede jeg videre med det, og inviterede nogle kollegaer til at komme og lave noget i haven. Og det havde jeg en mulighed for herude på lavring af jord. Og så foreningen Lavring af Jord har lejet det her stykke jord? Ja, de har lejet det af gården Heinsholt, som er sådan et økologisk kønseri, og også har andre dyr. Og der var en masse jord til over, så lavede man en forening, som kunne lave nogle borgerprojekter her i Lejre. Og der er blandt nyttehaverne herude, og så er der også nogen, der har bier. Og så fik jeg muligheden for at have det andet år i år, anden sæson, fik jeg mulighed for at lave den her have, som er lidt større. Den er 600 kvadratmeter stor. Og nyttehaverne, hvad gror der der? Jamen, der er rubeder og gulerødder, sådan klassiske ting. Og så her er sådan en blandet have med squash, og der er kartofler herovre, og der er porer og bønner. Der er det hele, tror jeg, næsten. Og er det så dig, der går og passer det og vander? Ja, det meste af det er. Min svoger har også en lille have her, med alle mulige blandet mix af grøntsager. Den passer han selv. Og så er der kunstnerhaverne. De bliver også passet af kunstnerne selv. Ellers passer jeg resten herude. Og så er det vel også en have, der er rigtig godt for biodiversiteten? Ja, det prøver vi. Det er økologisk, det hele herude. Det skal være økologisk. Så vi har sået nogle blomsterfrø, og der er blandt honningurt og boghvede og forskellige andre. Så der har været masser af bier herude. Og så er der rigtig mange solsikker. Ja. Er det noget, du har en forkærlighed for? Ja, altså, ja. Jeg havde sådan lyst til at lave et kæmpestort solsikkebed. Sådan et cirkulært bed, som ligesom også var sådan, altså ligesom solens kraft. Det er også derfor, jeg ligesom kalder det solværket. Det er noget med solens energi og også andres energi, der kan skabe sådan en have. Så solsikkerne, det er noget centralt for solværket? Ja, det er det i hvert fald i år. Så må vi se, hvad det bliver til næste år. Ja. Og du sagde til mig, at det er forskellige sorter af solsikke. Ja. Hvor længe blomstrer de? Ja, de har blomstret nu i 14 dage, tror jeg, cirka. Og de er sådan, faktisk fuld flor nu. Og der er nogen, der har et stort kæmpe hoved, og der er nogen, der har sådan flere blomsterstande. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe de holder, men der er, de er sat op efter størrelse, så de højeste står inderst, og de laveste står yderst. Der er sådan nogle små, meget brede dværgsolsikker aller yderst. Og de inderste kan blive 4 meter høje, hvis de har gode vilkår. Og der er også lidt forskel på farverne. Ja. Der er nogle, der er sådan mere orange i det. Ja, der er både gule og rødlige og lidt hvidlige også, ja. Så de er sådan blandet. Men man ser jo som regel mest de gule. Så de andre sorter der, er de mere sjældne eller sværere at få til at gro? Nej, jeg tror, det er bare sådan nogle havesorter. Jeg har sådan skaffet frøene forskellige steder, nogle i Tyskland, nogle i England og nogle i Danmark. De gule er sådan, det er sådan en klassisk til produktion til at lave olie eller frø af. Og så de andre med nogle havevarianter. Og hvordan har sommeren været indtil nu med varme og regn og... Jamen det har egentlig været godt. Det har været lidt for lidt vand, men nu er der lige regnet her i nat en hel masse. Så det hang faktisk det hele i går, men nu kommer det igen. Men må I gerne vande herude? Ja, med vandkander. Så der er jo grænser for, hvor meget jeg kan vande, kan man sige, når der er 600 kvadratmeter. Ja, og hvor kan du få vand fra? Der er sådan en stor tank hernede, vi kan fylde vand på. Så opsamler I regnvandet? Nej, det kommer op fra gården vand. Så der er et stykke vej at gå med en vandkande? Ja, det er der. Så det er noget med at vande det nysåede, og det der trænger allermest, og så må man lade resten klare sig selv.
Så sådan et par dage med regn her, det er du faktisk glad for? Det er jeg meget glad for. Jeg var lidt bekymret her i går, eller i forgårs, at det hang så meget, og der ikke var noget vand. Ja. Det kunne være, at vi skulle gå hen og se på kunstværkerne. Ja. Henrik, hvad er det for en kunstner, som har boldret sig her bagved dig? Ja, det er Alison Mitchell, som er en lokal kunstner. Hun bor oppe i Gisserup, og hun har lavet en lille have her på 5x5 meter. Hvor hun har lavet, det er ligesom en hyldest til kompostbunken, tror jeg, den sidste ende. Og der er alt muligt, der er både blomster og grøntsager, og der er næsten det hele på den her lille bitte have. Der er bønner og løg, der er gået i blomst, og salat, der er gået i blomst. Ja, hornvioler hernede. Og der er også nogle små solsikker, og det her, det er, hvad det nu det hedder, det er en fennel, jeg tror, det er faktisk knoldfennel. Der er gået i blomster, men de er også meget smukke. Og så er der kornblomster og hestebønner og palmekål og squash, og der har også været ærter. Og solsikker. Og solsikker er der også nogle af, ja. Og hvad er det, der står her nærmest? Jamen det er salat. Det er faktisk noget, der stod her sidste år, som hun bare har genbrugt eller lade stå. Det er salat, der er gået i blomst. Den er 2-årig. Så nu sætter den blomster og kommer ind med frø. Så sådan kan en have se ud, når en kunstner får lov at boldre sig? Ja, jeg synes, det har været meget inspirerende at se, hvor meget hun kunne få ud af sådan et lille område der. Og hvad er det så for nogle små badges, eller dem, der sidder der på? Der er fuglenes udkigspost, og der er også en lille en, hvor der står, alle væsener er velkomne. Ja, det er rigtigt, ja. Jamen, det er jo igen det her med biodiversiteten og det økologiske, at der skal være plads til det alt sammen. Der skal også være plads til insekterne. Det er tit fuglene sidder heroppe på toppen og skider ned i kompostbunken der. Så de har læst på skiltet? Ja, de har læst skiltet, ja. Det er meget fint. Og Henrik, så er det din egen have, der er derinde bag ved alle solsikkerne? Ja, der er så solsikkecirklen her, hvor de så laves herude og bliver højere og højere. Og så er der nogle keramiske værker, som gemmer sig ind imellem. Inde i her. Er det så meningen, at man kan gå ind imellem solsikkerne og kigge på de keramiske værker? Ja, det er det. Man kan gå ind i midten der, hvis man har lyst til det. Så står der sådan nogle svampe i keramik derinde. Og her om på den anden side er der noget, der minder om snegle måske, eller hjerter, som ligesom kryber ud. Så. Og svampene der, hvordan har du lavet dem? Det er lavet i stentøj i en ovn. Det er lavet i ler, der er glaseret. Og hvor er det, du har dit værksted? Ja, det har jeg hjemme på gården, her lige nærheden. Så der bor sådan en keramiker, som hjælper mig lidt. Henrik, det kan være, du lige skal fortælle, hvad der står på fliserne her. Ja, der står, tag sko af, træd på flisen, mærk dine fødder. Og det er noget med at bruge sine sanser. I sådan en have, der er jo duft og smag og synsans, men det kan også være lidt sjovt at have lidt følesans, så hvis man er mod på det, så kan man jo tage en tur i bare tage herude. Men lige sådan en dag her, hvor det har regnet, så må man gerne beholde skoene ja, på. Ja, det må man gerne. Det er helt frivilligt. Og så komme igen en anden dag og se, om det så er nogle andre lugte og lyde. Og så kan man prøve det der med at gå i bare tage. Ja, hvis man har lyst til det. Og hvad så med svampene? Må man røre ved dem? Det må man gerne. Må man sætte sig på dem? Det må man også gerne, ja. Det er faktisk lidt tanken med den store der. Man kan sidde på den. Og så kan man lege, at man er sådan et lille insekt inde mellem de store blomster. Ja, så kan man måske genopleve nogle barnedrømme eller ting, hvor man er forsvundet ude i alt det grønne. Så kan man gemme sig i solsikkerne her. Det er sådan Alice i eventyrland. Ja, lidt, det er rigtigt. Henrik, hvad er det for nogle kunstværker, der gemmer sig her? Ja, det er jo sådan nogle røde nogen, som ligesom kan ligne hjerte, eller også kan det ligne snegle. Og de bevæger sig ligesom ud her mellem solsikkerne. Der er sådan en lille form, jeg tror der er 5-6 stykker, som kommer vandrende ud. Så det er sådan, jeg er lidt inspireret af det, man kalder dræbersneglene der. Jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at lave sådan nogle store keramiske. Ja, men også sådan give dem lidt kærlighed, kan man sige. Med der er både liv og der er følelser og et hjerte, der banker for naturen. Ja, det kan vi godt sige. Ja. Det kan vi godt sige.
Så man kan tolke, som man vil. Ja, ja, ja. Hvad er det for en kunstner, der står bag de her værker? Ja, det er Lars Holbro fra inden for Roskilde, som er ved at lave en installation her. Han er ikke, altså vi kan sige, vi andre, vi er sådan gået med ind i sådan noget, lavet noget med planter og blomster, men det gør han ikke. Men hans plan er at lave en, ja, det skal være en arkeologisk udgravning fra fremtiden, hvis jeg har forstået det rigtigt. Det er sådan lidt noget science fiction, men det er stadig også en arkeologisk udgravning samtidig. Så det, jeg tror, det er sådan en slags fremtidsrumskib, der er styrtet ned her eller noget. Nu får vi at se, hvad det ender med. Der kommer en masse mere. Og det er jo noget med, at I har åbent hus. Der er sådan en kunstrunde i september. Ja, det er rigtigt. Så der vil man måske kunne se det færdige værk? Det kan man, ja. Ja. Den 14. og 15. september, der er kunstrunden, og der kan man komme ud og kigge. Og der er vi herude alle sammen. Og så er det der, det ikke regner? Ja, lige præcis. Der er det super vejr. Helt sikkert. Men Henrik, du sagde før, at du er fascineret af dræbersnegle. Hvad er det, der fascinerer dig ved dem? Ja, det er jo alt det besvær, man har med dem, kan man sige. Alle de ulykker, de laver i ens have. Ikke? Så bliver man jo optaget af dem. Hvad kan man gøre ved dem? Og kan man fjerne dem? Og eller kan man leve sammen med dem? Og så de har inspireret mig til at også lave de her keramiske ting der. Men det vil sige, at Allison, hun havde jo sat det der skilt op med, alle væsener er velkomne, men er dræbersneglen ikke velkomne hos dig? Nej, det er de ikke. Så de må ledes over til Allisons have? Ja, men der er heldigvis ikke nogen herude nu. Men de vandrer op langs åen hernede, og så vandrer de op i haverne, men de er ikke kommet herop endnu. Men kan man sige, at ukrudt og alle mulige andre skabninger er velkomne? Ja, men vi hiver noget af det op alligevel. Så, hvad er det for noget ukrudt, I fjerner? Blandt de her melder. Den her. Prøv at hive en op. Den der. Sådan en, der kan lave 10.000 frø. Og når man roder lidt i jorden, så kommer de op som kars. Herude i det her område her. Så de kan hurtigt indtage hele matriklen, hvis de vil? Ja. Hvis man ikke, det er sådan lidt pionerjord med hensyn til at dyrke grøntsager ud, ikke? Så lige snart man råder jorden, så kommer en masse spændende ukrudtsfrø op. Og det vil der gøre i mange år. Men hvad kan du godt lide ved at have sådan en nyttehave og kunstnerhave? Jamen, jeg kan godt lide at så og plante og høste og gå og rode i haven med ude den friske luft. Men går det sådan ligesom op i en højere enhed, når der både er noget, man kan spise, og så er der noget kunst også? Ja, jeg synes, det er sjovt at blande det. Hvad skal jeg sige, det er meget sådan nyttemæssigt, det her mad. Det er sådan meget fundamentalt, ikke? Og så, hvis man så også skal blande lidt kunst ind, hvor man sådan, det er mere sådan til eftertanke, og hvad er det egentlig, der foregår her, så synes jeg sjovt at blande lidt ting sammen. At det ikke kun er lige rækker, men der også sker nogle andre ting herude. Og hvordan er det gået med at få lukket folk herud, og hvordan er der blevet taget imod stedet? Jamen, jeg synes, der er blevet taget pænt imod det. Jeg har jo ikke nogen sådan besøgstæller på, så jeg ved ikke, hvor mange, der kommer forbi. Men folk, jeg møder, siger, at de synes, det har været sjovt at se det og gå rundt derude. Så jeg tror, sådan, i hvert fald i lokalområdet, der kommer folk, så går de en aftentur ud og kigger, hvad der foregår. Ja, for det ligger jo lige ved Lejervej, som er jo meget centralt, og går lige ned til Lejerby og stationen og det hele. Så der må være mange, der kommer her forbi til daglig. Ja, jamen der er faktisk forbavsende mange. Nu har jeg gået ud nogle morgener, og så, der kommer også mange skolebørn forbi herude. Det er ligesom en skolevej herude, de cykler af. Så der, folk kommer, og der er også mange løber og folk, der går en tur med hunden og så videre. Så der kommer folk forbi, det gør der. Så kunsten må gerne betrædes, eller man må gerne røre ved værkerne? Og, ja, det prøver vi her i hvert fald. Og rode i jorden, hvis man har lyst til det? Ja, det prøver vi her. Alle er velkomne. Ja, nu står jeg på haveudsigtspunktet. Den er lavet af Pelle Møller Schødt, som også er billedkunstner. Og man kan sige, sådan en mark er jo normalt flad. Så synes han, det var sjovt at lave et lille, måske det er en model af et bjerg i virkeligheden, han har lavet her. Så han har fået skubbet en masse jord sammen. Så han fik faktisk maskine til at hjælpe. Så han prøvede først med sin familie og sine børn. Da fik de lavet noget af det, så lejede de en maskine til at skubbe noget mere jord op. Fordi det er faktisk meget jord, der skal flyttes for at lave sådan en lille udsigtspunkt her. Og hvis du sådan skuer ud over landskabet, hvad kan du så se deroppe fra?
Jamen, jeg kan se langt. Jeg kan se gravhøje, og jeg kan se højby, og vindmøller, og høns og gårde. Og så kan jeg have god udsigt ud over haven her også. Det er faktisk utroligt så lidt, der skal til. Sådan lige 1,5 meters penge, så har man god udsigt. Der er også, hvis du kigger i den retning derovre, så er der nogle nye huse, der er blevet bygget der. Ja, der kommer et bofællesskab derovre. Jeg tror, der er omkring 50... Er det beboere eller ej? Det må være 50 beboere, tror jeg, det er til. Derovre sådan cirka. De har bygget 2 år, og nu er det færdigt. Første etape er færdigt, så kommer der en mere inden for de næste 2 år. Henrik, hvad er det så, der er lavet her i denne her række? Ja, det er min søster Maria, som har lavet sådan en sået i halvcirkler, så det bliver sådan en burt ned langs haven. Og der er også salat og rubede og squash og græskar og blomster hernede af solsikker. Så det er igen at gøre det på en anden måde, end det lige rækker. Så bliver det er alt sammen blevet sået i sådan nogle halvcirkler? Ja, det kan man tydeligt se på rubederne her. Og så på de her år også. Ja. Så hvis der en dag kom et rumskib og så ned på jorden heroppefra, så ville de tænke, nej, hvor spændende. Ja, det kunne man jo håbe. Det må vi se nærmere på. Ja, hvad er det for noget? Ja, det kan være, vi kan se det på nogle kort på internet til næste år. Så der bliver eksperimenteret lidt med former og planter og farver? Ja, der er både rette linjer og halvcirkler og helcirkler og små bjerge. Hvad er du i gang med her? Jamen, jeg er egentlig ved at gøre bedene klar til at så sådan noget grøngødning, så der ligesom gror noget fornuftigt her, så der ikke kommer til at gro for meget ukrudt. Der har været nogle løg her og noget kål. Og her gror sådan nogle daikons, kaldes de. Det er sådan japanrediker. Det er sådan ret sjove nogle her. Som man kan... Og hvad bruger man dem til? Dem kan man sylte og skrælle og rive i salater og sådan nogle ting. Hvad smager de af? De har sådan lidt mild radisesmag umiddelbart, kan jeg sige. Men meget milde i smagen. Og der er jo meget i sådan en der. Ja. Og det er så sjovt. Det kan ikke til en god salat. Ja. Min datter har været i Japan, og der er de meget populære. Så der er en, der sagde, at jeg skal prøve at dyrke sådan nogle. Så må vi se, hvad vi kan bruge dem til. Så selvom det er nogle andre breddegrader, så kan de godt trives her? Ja, det kan de sagtens. Og herovre, det er, hvad hedder det, bladselleri, der kommer her. De er jo ikke så store endnu, men de skal nok komme her til efteråret. Og hvornår har I sået dem? De sået ret tidligt faktisk. Der har jeg sået i bakker derhjemme, tror jeg, allerede i marts måned. Eller også var det i april. Og hvad betyder det for dig at kunne sætte tænderne i nogle økologiske grøntsager, du selv har dyrket? Det smager bare bedre. Så er der rubeder her. En pæn størrelse. Og det er hele rækken der? Ja, det er altså rubeder hernede af. Så jeg må se at finde nogle gode opskrifter. Eller få nogen til at sylte nogen. Så er der gulerødder herovre. Og hvor store er de blevet? De er ikke så store endnu, men... Jo, ej, den er det hjælper, hjælper på det. Ja. Nå. Ja, sådan der. Ja, det er da en pæn størrelse. Ja. Og hvad er det for nogle blomster, der står i rækken ved siden af? Det er morgenfruer. Det er en flot farve. Ja, det er det. De matcher gulerødderne. Ja, dem kan man også putte i salaten, hvis man vil. Dem kan man godt spise, blomsterne. Altså blomsterbladene? Ja. Så man kan virkelig få en flot servering ud af det med morgenfruer. Ja, man kan pynte med dem. Så får du lige nogle vitaminer der. Ja. Så har du sådan en hel tipi med pralbønner. Ja. Hvor lang tid tager det dem at blive så høje? Ja, de er ret hurtige, når de først får fat. Så hvad tager det? Er det noget med, at de trives bedst i flok? Eller? Nej, men de vil gerne klatre på noget. Ja. Og så breder de sig ret hurtigt. Jeg tror, det er et par måneder siden, de er sået. Men der er kun blomster på endnu. Der er ikke kommet nogen bælge endnu. Men hernede er der hestebønner.
De ser sådan her ud. Og hvad bruger man dem til? Ja, den kan man også spise. Det spiste man meget gamle dage. Det var sådan en fattigmandsgrøntsag nærmest. Oh, der er nærmest. Fordi de er jo nemme at have med at gøre. Ja, man bruger dem også til dyrefoder i dag. Man prøver at erstatte sojabønder med hestebønder i landbruget til sådan der. Den ret store. Ja. Den kan man spise rå, når de er små, og man kan også koge dem. Og det er ikke det samme som dem, man kalder i damebønder? Nej, det er det ikke. Men de kan godt ligne dem lidt, ikke? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. De minder om, men det er ikke det samme. Så hvad, er det også nogen, du bruger i salat, eller hvordan? Ja, det gør jeg, ja. Som tilbehør? De er lidt mere, altså de er lidt mere bitre end sådan en fine bønder, kan man sige. Er det dagens høst? Ja, det er det faktisk. Det er den første bønnehøst. Så nu gælder det om at være åben hver anden dag, eller sådan noget, for de gror rigtig hurtigt. Så hvis man skal have dem i nogenlunde fornuftige størrelser. Der er både nogle grønne, og så er der nogle violette. Og de mister så farven faktisk, når man koger dem. Så, men sådan det. Men de ser jo rigtig flot ud, når de står sådan der med lilla blomster, ja, på den ene side, og hvide blomster, ja, på den anden side. Der er rigtig mange grøntsager, der også findes i lilla varianter. Det gør grønkål også. Der findes også en lilla grønkål. Så. Og hvornår har du sået dem? Det er ikke så længe siden. Bønder vil gerne have varm jord, inden de sås, ellers så går de til. Så det har været i juni måned på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke helt huske, hvornår. Men vil man kunne nå, hvis man nu såede nogen her i august, vil man så kunne nå at høste? Ja, det er nok lige sent nok. Det er lige sent, ja, nok? Det er lige, ja, sent nok. Så juli måned næste, ja, år? Ja, det vil du godt kunne, ja. Og hvor mange bønder tror du, der kommer ud af striben der? Mange. Flere end jeg kan spise. Det er jeg ret sikker på. Så kan man fryse dem. Blancere dem og fryse dem. Det her, det er knoldselleri. Og herover er det porer ved siden af. Og knoldselleri, de er rigtig gode, når vi kommer frem til vinter, til januar, februar. Så er de dejlige at spise. Men hvornår høster du dem? Jamen, jeg lader dem faktisk stå herude. Hvis det er en mild vinter, så kan man godt lade dem stå. Kan de tåle frost? Ja, lidt. Jeg ved ikke, hvor meget de kan tåle, men altså, i sidste vinter, der stod de i hvert fald bare ude, og det var ikke noget problem. Ej, for det er jo lækkert til vinterens simmerretter, ikke? Ja, ja, det er det nemlig. Og sådan en blandt en kartoffelmos for eksempel også. Ja. Det er også rigtig godt. Og hvad med porrene? Hvornår så du dem? Ja, dem kan man så ret sent egentlig, men altså, jeg så dem tidligt. Men de er ikke så langt frem endnu. De er også sådan en grøntsag, der gror rigtig godt i efteråret. Så gror de virkelig til, hvor der sker ikke så meget der i foråret. Og porrer er jo også lækkert i alle mulige forskellige retter. Ja. Og suppe og alt muligt. Ja, det er også en god efterårs. Grøntsag. Vintergrøntsag, det er. Så det er ligesom vintergrøntsagerne, der står her. Hvad er det, der står bagerst? Derovre, det er sibirisk grønkål, tror jeg, den her. Ja. Som. I lejre. Ja, det hedder så også russisk grønkål nogle gange. Den er ret sådan vinterhårdfør. Den er god igen også til, når den har fået frost. Så der til februar og marts måned, der er den rigtig god at spise. Og en god smag. Jeg havde egentlig så en hel masse af dem herude. Men fuglene fandt ud af, at frøene var spændende, så de hævde dem op og spiste dem alle sammen. Så nu har jeg så nogle hjemmefra, og så prøver jeg at plante dem ud, og så se om det ikke går på den måde. Har de så stået i drivhus? Nej, de har faktisk bare stået på friland under sådan noget fiberdue, fordi der er for varmt i drivhuset. Så jeg har sådan et plantebord med lidt fiberduer, der bare står ude i haven, hvor jeg kan lave små planter. Og tallerkensmækker, hvor høje bliver de? Ja, der findes nogen, der kravler, krybende tror jeg, man kalder dem. Det er de her, det er sådan krybende, så de breder sig ligesom sådan et bunddække ud. Altså sådan med sådan nogle små lyserøde blomster? Nej, det er sådan store orange-gule blomster. De kan få sig mange farver, men det er sådan en standardfarve. Ja, det kommer til at se flot ud, ja, ved siden af solsikkerne. Ja, nu må jeg se, om de kan nå at blomstre i år. Men vi satser på, at det lige går.
Det er faktisk en kålplante fra sidste år, som bare får lov at blive stående. Ja. Så sidder frøen inde i, ligesom i en ært nærmest. Ikke? Er der så insekter eller fugle, der spiser dem? Der er rigtig mange dyr, der elsker kålplanter. Både insekter, men også duer. De kan også godt lide sådan friske, grønne kåleskud. Har du haft andre grøntsager i løbet af sommeren? Jeg har haft løg, almindelig løg, og rødløg og skarlotteløg. Men de stod der, de er høstet. Og hvordan opbevarer du dem så? Ja, de opvarer jeg sådan tørt og køligt, så vidt muligt. Og hvor længe kan de holde sig? Ja, det får vi at se. Men i hvert fald til jul, og sikkert også lidt længere. Så i det hele taget, så har du rigtig mange gode grøntsager her? Ja, det synes jeg, jeg har i år. Hvad mener du om, at der er nogen, der har stillet et borgerforslag til politikerne om at forbyde sprøjtemidler i private haver? Det synes jeg er en god idé. Jeg selv ikke har rigtig meget brug for det i virkeligheden. Så det kan jeg ikke se, at der kan være store problemer i. Men har du skrevet under på forslaget? Ja, det har jeg faktisk. Det gjorde jeg her den anden dag. Jeg har godt set det og læst lidt om det på nettet, så støtte jeg på det igen her, så tænkte jeg, det må da lige skrive under på, for det er jo egentlig rigtig fornuftigt. Så det kan du måske opfordre os andre til også at gøre? Ja, det synes jeg. Det synes jeg, man skal skrive under på. Ikke bruge sprøjtemidler i de private haver. Men tror du, at vi sådan i det hele taget skal til at vende os til, at ikke at bruge sprøjtemidler og altså have haver, hvor alle væsener er velkomne, som Allison formulerer det. Dræbersnegle og alt muligt. Jamen altså, man kan sige, hvis man kan ligesom forlige sig lidt med naturen, og også lade naturen bestemme lidt, så bliver det jo helt meget nemmere også. Så må man slappe lidt af med at have den der meget, hvad skal man sige, golfagtige plæne eller lignende. Så kan man have lidt blomster i plænen i stedet for, måske. Det er meget kontrolleret look. ja. Hvis man kan slappe lidt af på det, så bliver det helt meget nemmere. Ja, og så synes jeg jo, at altså, der er jo mange af planterne, der er enormt dekorative, og krydderurter, der får blomster, og bønner, der får lilla blomster. Så man skal måske være lidt mere åben for forskellige planter i haven. Ja, det er sjovt at have alle mulige blomster og planter i haven. Og så dukker der noget op, man ikke ved, hvad er. Og så, hvad er det, ikke? Og så kan man prøve at finde ud af det. Og så finder man. Det er jo så også så nemt at finde information en dag på nettet, så man kan hurtigt finde ud af, hvad det er for noget. Det er jo sjovt, når der kommer noget nyt liv i haven. Og hvor længe er det, at I holder jeres sundværket her åbent? Jamen, vi holder i hvert fald åbent indtil kunstrunden, det er den 14-15. September. Og så bliver det også sådan lidt mere efterårsagtigt det hele, så er det måske ikke så sjovt at komme herud. Man kan jo også som haveejer lade sig inspirere af det med at have kunst i haven. Men hvis man skal have keramik i haven for eksempel, skal man så tage det ind om vinteren, så der ikke kommer frost i det? Det kommer lidt an på, hvordan det er lavet. Der er noget, der hedder stentøj. Det brænder så hårdt, at der ikke kan suge fugt. Så det kan godt holde. Hvis det er det, der hedder lertøj, som ikke er brændt så hårdt, så det suger fugt. Så kan det sprænge, når der bliver frost. Det er ligesom almindeligt tegl. Så det skal i hvert fald være ligesom beskyttet mod fugt. Men hvad med for eksempel dine fine hjerter eller de kan godt skulpturerne der? De er lavet stentøj, så de kan godt tåle at stå ud. Også selvom der kommer sne og frost? Ja, det kan de sagtens. Det ville jo være dekorativt med de røde, ja, det er egentlig rigtigt, røde hjerter i den hvide sne. Ja, ja, ja. Hvad så med svampene, du har stående derinde i midten? De er også i stentøj. De kan også tåle det. Så hvis man nu vil prøve at eksperimentere lidt med sin egen have derhjemme, så er der masser af idéer her. Og, ja, det synes jeg, der er. At få inspiration af. Ja. Tak fordi vi måtte komme og besøge dig i haven. Ja, velbekomme.